Velkommen til vores butik. Vi har lige lavet et nyt mærke, der hedder AMF sko. Så hvis du trænger til nye sko, så skal du bare komme til os. Her har vi for eksempel sko, altså specielle sko, for eksempel sommersko med sløjfe på, og gummisko med elastik herhen, og træsko med en solid ting til hælen. Ja, vi har masser af sko, og hvis du køber nogle sko, så får du sådan en pose her med. Så du kan bare gå til Horsens. Vi har åbent mandag og fredag kl. 10 til 18. Farvel! Familien i dette hus har år efter år haft det samme elektronik, og nu vil de have noget nyt, så deres far kørte til genbrugsfabrikken. Og det bliver sendt til omsmeltning. Og så sker der det, der sker her på billedet. Det bliver gamle telefoner og andre ting bliver smeltet om, lagt i stykkeform og bliver til noget nyt. Og så vil det blive sendt til den lokale elforretning. Ejsa, hvad skal det være? Alt muligt ord. En MacBook Pro. En iPad. En iPhone 4. En iPhone 2. En iPhone 3 GS. En iPod Classic. En iPod Shuffle. En iPod Nano, en iPod Touch, en iPod Touch 2 og en iPad. Var det det? Ja, det var det. Okay, fedt. Så er far hjemme med nye ting. Det var så vores fremvisning for det, vi kalder vores genbrugscirkel, Som er her. Det her, det er det rige hav. Det er fyldt med rubiner, sølv og guld. Og der er en fisk, der er ved at blive fanget lige der i nettet. Og den anden er der. Lige der, hvor I hænger af nu. Ja. Og det er en fiskekutter. Og det er en tungfisk. Det er fint lige. Ja. Velkommen til ACM. Der er tasker her, men hvorfor ikke prøve noget nyt? Vi har farvede tasker, vi har stribede tasker, og vi har ACM. Vi har små tasker og store tasker. Så hvorfor ikke komme til ACM? Udsalg! Der er halv pris. Go. Vi vil gerne præsentere vores sejrsgang, fordi vi har emner om at vinde. Det er godt at komme på førstepladsen, men selvfølgelig også så flot at komme på anden og tredjepladsen. Når man vinder, har man en rar følelse inde i sig, og man er så stolt af sig selv. Når man kommer på anden og tredje pladsen, så er man også stolt af sig selv, men man vil helst på førstepladsen. Installationen er lavet af Jeppe, BP, Jakob og Steven. De tre vinder!